Hvad fuck skal vi nu? Hvad skal vi nu, hva'? Okay, vi skal til Monorama-koncert, hvor vi spiller. Og I skal holde koncerten. Okay, vlog. Hils til vloggen. Hvad skal vi nu? Hvad skal vi nu? Lego-byggere. Vi skal til fucking... Vi skal ud til spot. X-Max spot. På Gadekæret. Og vi skal se Lego-byggere. Og vi skal se skate-contest. Men klokken den er et eller andet 14 eller andet. Så vi skal ned først lige hurtigt skate først. Og lige spørge P om, hvornår Ager han spiller. Så i morgen. Skåne fucking down. Skal vi til KBH. Alex Hils. Der er vi Alexander. Jeg er the man, the myth, the legend, Alexander. Ja, super. Ham kender vi godt, Så er vi her ved Gøs. Så er vi ved Gøs, endelig. Nu er det tid til at se, hvad der sker her til spot. Skal til spot, hva'? Skal til spot, hva'? Altså, hvem finder vi? Finder Erik. Jeg postede op med Arthur Alexander. Postede op med Arthur Alexander, der køber perfume og fucking Erik. Hvor skal vi ned? Skal vi makke os? Vi skal købe et bord til den her dreng. Hey. Makke os. Skud det shit, babe. Skud det fucking makke os. Skud til fucking makke os. Vi skal med gammeren. Så er der spot. Hvad skal vi se? Vi skal til Westmo. Vi skal se... Westmo, Sten. Skate show, måske Ager, hvis det er. Ja, måske. Jeg tror ikke, vi kan se Ager. Det koster også. Jeg tror ikke, vi kan. Skal vi lige gå og se, om de åbner derovre? Det er sjovt. Og så allervigtigst. Lego bygger 1, 2, 3. Det er i hvert fald vigtigt for dig. Hvad så blammer? Han er en fucking fangirl, ham her. Han er fucking fangirl. Fuck dig. Skate competition. Nej, det er meget godt. Lige nu kører det bare. Øj. Hvor? Hvor sidder vi lige nu? Madsted. Kystbanen. Sådan på gas. Jo, og vi får noget mad, fordi at vi er sultne. Og jeg er mit kort afvist. Jeg har sammen, og der sker en shit, at vi stadig til de rejser, der har sammen. Glædelig 1. maj. Jeg går til en egen sportmand, og så er som en sejne, jeg var det, hvor det var super konkurrence. Og der spulles op. Igen. Men gå med, så! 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 Hey! Gå med, så! Gå med, så! Hey! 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 Gå plads i en helt ny mansion. Huset er varmt, til vi tjekker min branding. Tak for, man er mørken, skanken. Blot dreng, jeg dummer op på en mansion. Stolo, kommer man her, eller kommer man dojo? Ninja lifestyle ting, så ny dojo. Ny, hvad det spiller, ny, hvad på jumbo. Simpelthen er hvad de kan. Hvor jeg hen. Ja, for det er vælge for det. Så jeg tjekker ind på baseline til. Så vil de have lidt igen. Altid sådan, hvor jeg hen. Lige så sjovt, der er blot der ting. Det vil jeg se dig igen. Så vil de have lidt igen. Altid sådan, hvor jeg hen. Ja, for det er vælge for det. Så jeg tjekker ind på baseline. Børn. Er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time. Er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time. Er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time. Er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time. Yes, sir. Hey, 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 hey. Jeg behøver ikke at prøve, jeg var født til det her, så alt det meget dem står en køn til det her. Når jeg tænker ind på min, så det rækker det til, men jeg kan sætte på mig, så klart det er svært. De vil række på vores intellektor, Black Man danser, der er en, der spiller efter mig. Awesome strike, awesome shine, awesome shine. Hey! Er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time, er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time, er der nogen, der har lyst til at spille noget crime? Det er Westworld Time, er der nogen,
Jo, hvad det han sagde, det lyder ikke, du må tage det tilbage. Siger, hvad det han sagde, det kommer til at stikke på min dag. Jo, hvad det han gjorde, det kan ikke komme af med stor. Jeg tænker, man tror på det ord, det er kom an, tro på det bror. Hvad det han siger på mig, når jeg træder ind. Hey, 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 det er min også. Hver gang jeg træder ind, hvad gør jeg styrer det mikrofon for Lego. Træder ind med pind i hånden, altid i min stol. Jeg siger det, hvad jeg også til, du ved det holder helt altså. Hele vejen op, kan høre mit lydsystem. Og jeg så blandt det 06 og stod den op og spille den forfra. Skal vi danse op i din lyd? Så vil jeg træder ind, hvad gør jeg styrer det mikrofon for Lego. Træder ind med pind i hånden, altid i min stol. Jeg siger det, hvad jeg også til, du ved det holder helt klart. Hele vejen op, kan høre mit lydsystem. Jeg styrer det mikrofon for Lego, træder ind med pind i hånden, altså i min stol. Jeg siger det bare ikke også stil, du ved det holder helt klart. Så man viser mig vejen, så kan høre min lyd. Hey! Ja, så hvad siger bare? En ting er sikkert, en ting er vel. Du drikker så ikke der her. Fordi du kan da sidde, når vi kommer for tidligt. Så ej er det, ej er det let. Gør det alene, kunne mig og mig selv. Smuler, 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 de gæst. Skoler, de dreng, de kan være for det bedste. Så jeg sætter op, jeg stikker, du hjælper, så der ring. Så jeg kunne det godt, så jeg er ikke til at for det. Det kunne vi godt, så det kommer der så helt af. Derfor jeg ikke er for det, og derfor jeg der nærmere. Det er ikke det, to, der har det været bord. En lille dreng kommer til at noget bord. Så jeg prøver lidt nær, hvor han bor. Så jeg lader ham, og det er sådan, det mor! Jeg ser ingen, der kan slå mig. Om Lego, det er mig, de bliver rødt. Jeg ser, jeg går rundt på det. Jeg mister. Lego, jeg lægger det ned i Mike og Stil. London Crime MC. DJ's pull up, når de ser mig på den ekstra skråler. Når de har mig på en beat, er det bedst i det selv, du kan tro mig. Bakke op for dig, der er jo til at komme. Hold godt tight, bedst på mikrofonen. Jeg sat på det jord til at have røg ro. Lego, jeg kølig kold. Kender hvad vi har lavet lyrisk bold. Alle ser som dyr i flok, og der holder ikke masser i sidst, det op. Skud af følelser, der holder det ægte. Mig og min hold i tekst. Jeg er bedst i det øst, er det bedst. Lego! Jeg er Lego, noget drikker du af dem. Stille op, og du må gå fra hus og hjem. Jeg har holdet, hvor mand, du kan ikke udstå dem, fordi du er de udstående. Ja, jeg kommer op uden noget hjælp, og de drikker på røven, de er ude af held. Og vi drikker så kun noget blive til at undgå dig, når vi når vi kommer igen. Hvor går vi nu? På vej ned til Rutebilstationen. Flygter fra Mew. Nå. Så vi skal til København. Lige om lidt så kommer vi. Det er koldt det der. Det er sindssygt. Det er jo sygt det der. Fuck, what the fuck bro. Jeg kan ikke engang kaste på kamera, det er så sygt. Ved du hvad jeg mener, hvis jeg hader? Jeg siger ikke noget, jeg er fucker ved mit ord. Så svag i veninder, bare på Så er vi på fucking rooftop.
Nej, fuck det er egentlig smukt. Hvad er det for en fremtid? Fuck, hvor er det nu? Nej, smukke planter, gutter. Smukke planter. Lego spytter ikke, der lort kan alle mand føle mig. Jeg har en stor kæde om min hals, så jeg ligner lidt en køder. Jeg flytter de her plader, som de andre flytter møbler. Jeg er oppe i Killing Junkies, de som Google, hvor de søger. Mig og Nord nede på græsset hen med søgner. Den DMT får mig til at se syner. Alle der gerne vil have en klump, jeg forsyner.